Ja, de skulle ikke have den frisyr her på kontoret. Hvad er det i grunden, direktøren har udsat på mig? De er lidt for køn, frøken. Det er der ellers ikke nogen, der har beklaget sig over før. Så er jeg altså den første. De strider mod de helligste af mine principper. Hvert minut må jeg ofre et helt sekund på at beundre deres ynder. Det andrager i løbet af en 8 timers arbejdsdag 8 minutter, hvilket vil sige 4 timer om måneden, altså 48 timer om året. Med andre ord, de stjæler årligt 2 fulde døgn fra mig. Det er lidt rigeligt. Ja, det er det, når det drejer sig om en kvinde. Jamen her er de ingen kvinde. Mærk dem det. Kvindens anvendelighed indtræder for mit vedkommende først efter klokken 17. Jamen, hvad er der? De er blyant og 10 fingre på en skrivemaskine, men lad nu det brev være. Nu skal jeg diktere dem et andet. I henhold til behagelig samtale takker jeg dem, fordi de venligt har ville stille deres kvalifikationer til firmaets rådighed, men beklager samtidig at måtte meddele dem, at førnævnte kvalifikationer umuliggør et videre samarbejde, hvorfor de herved har deres afsked. De kan have 6 måneders løn ved kassen. Hvem skal de adresseres til? Til dem selv, selvfølgelig. De giver mig min afsked? Ja, desværre. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Har jeg da ikke gjort mit arbejde pænt? Ja, der var jo lidt rigeligt med stavefald. Tror de det er lidt? Når direktøren står i nærheden med grå tinninger og charme og det hele, så kommer man virkelig nemt til at skrive et P for meget. Ja, eller for lidt. Det kommer an på, hvad stemning man er i. Jamen, der ser de. Det går aldeles ikke an. Jeg har ikke brug for damer, der er i stemning. Jeg forlanger en kold og klar arbejdskraft. Det er et princip for dem, som jeg ikke engang for deres skyld kan fravige. Så skal jeg altså gå? Ja, de kan gå.